det handler om at søge overtalssituationer i zoner, med 3 zoner. Og det er, vi spiller med målmænd i begge ender, så 2 forsvarer, 2 på midten og 1 i den forreste zone. Og det har begge hold så. Og så spiller vi, hvordan vi ændrer øvelsen i progression, ved at man kan gå op i den næste zone og lave overtal. Så vi prøver lige at udføre den, hvor der egentlig er frit slag, så kan I se, hvordan det forløber. Super. Det er bare høre, I sætter lige heroppe. Det er bare fint. 2 af jer til 2 af jer. Det er 2 i midterzonen. Og målmanden giver nu bomber. Og det samme gælder for jer. Vi skal have 2 i jeres forsvarszone. Vi skal have målmand. Og der skal 2 i midterzonen. Og 1 eller 2. Du er i den her zone her. Godt. Er du målmand? Ja, fint. Godt stå der. Okay. Banen er lidt skrumpet her, ikke? Så vi plejer at spille med en måske en 30x40 meters bane. Så det handler om, er at målmanden sætter det i gang. Og hernede har de farvet en 3 mod 1 faktisk. Der skal bare være fuld pres for angriberen, så han kan ro den spark i kassen. Men ellers målmanden og de 2 forsvar skal spille ud. Og der må så gå en af forsvarerne med i den næste zone, så man har en 3 mod 2 situation her. Vi skal også bare lægge fuld pres på 3 mod 2. Så går man videre til den næste zone. Der er så 2 fra midterzonen, der går med. Så man igen har en 3 mod 2 situation her. Og så gælder det bare at banke den ind. Når man scorer, så skal man starte igen nede på sit eget mål. Sætte spillet i gang. 3 mod 1, 3 mod 2, 3 mod 2. Så det gælder meget med orientering og kommunikation, som vi også får trænet i den øvelse, at spillerne indbyrdes får snakket sammen og fordelt deres pladser og deres roller. Så de ikke står og glemmer, hvor de nu skal rykke tilbage eller rykke frem. Og hvis du tager den slow, hvis du sætter den i gang, og sætter den herud, så er det bare slow ud. Så tager du den bare med med første berøring ind i den zone, så har vi en 3 mod 2 situation her. Så spiller I udenom den. Bare sæt den udenom. Og så skal I 2 med. Kan vi se det? Der skal 2 fra midterzonen med for at have 3 mod 2 igen. Så det er 3 mod 1, 3 mod 2 og 3 mod 2. Vi prøver lige igen. Det er meget sødt. Ja. Sommerferie. Ja. Bare kom igen, reparerer den og kom i gang. Og vi 3 mod 2'er. Godt spillet. Og så 2 med. Det bliver selvfølgelig lidt fortrættet, når der er så mange børn på så lille område. Det er derfor banen skal være større. Det giver mening. Godt, så har I 3 mod 2'er her. Brug jeres overtal.
næste zone, så har I 3 mod 2 hvide her. Okay? Så er det vigtigt at huske hvid. Der skal 2 hvide med over i den sidste zone. Alright? Så I igen har 3 mod 2. Så det er hele tiden overtal i zonen. Hvad står til ud og presse? Så tager du den bare med. 3 mod 2. Skal du ud og presse? Så kører I 2 videre i den zone. Så vi har kørt far. Så har vi 2 mod 1 her.